Hvad er det så, vi har her? Her har vi jo en motor, som hedder en Tucson, som er en totakter. Og det kaldes også for en totakt semidiesel. Det er noget med lavere forbrændingstryk. Og det gør, at den skal forvarmes med altså en glødehoved og selve hovedet op. Det skal være rygløden, inden man kan starte den op. Altså med en varmeblæser? Med en varmeblæser, det gør jeg nu, og det er den proces, det tager cirka 10 minutter. Hvad har den? Er det en skibsmotor eller hvad? Nej, den har stået stationær. Den historie, vi har på den, er, at den har stået på Grønland som hjælpemotor i forbindelse med noget køleværk derop. Vi ved ikke mere om den. Men altså typisk som en stationær motor på grund af det der. Noget med det der store svinghjul og sådan nogle ting. Men Tucson byggede dem også som skibsmotorer. Og når vi nu får den i gang, og I kommer ud og hører lyden udenfor, så er det som fiskerihavn i gamle dage. Hvad er forskellen på skibsmotorversionen og så den stationære her? Den stationære, den har en meget større svinghjul. Det er for at give noget mere fylde og en mere rolig gang. Og en skibsmotor har ikke så stort et hjul, men med nogle flere kilo i. Og det er for at få selve midten eller vægten af motoren så langt ned i skibet som muligt. Det er forskellen.